Det er så produktionsmidlerne her, knækket hvid CD'en, ved at være i hus. Også i rimelig god tid, trods alt. Der er stadigvæk en 4 timer, til vi skal spille koncert, så det må vel være rigeligt. Det kan være, at vi lige skulle se på et nyt eksemplar her. Den ser simpelthen sådan her ud. Det er jo så smukt. Wow. Værsgod. Så er der 90-10 til folket. Oh,
mad nu. Det er også vigtigt at spise. Her. Tag noget hamburger. Det går godt af noget. Tag en stik sild. Ja, men tag os.